Undskyld. Okay, lige en form skud. Vi er fløjtende ligeglade. Vi tonser. Ja, det er godt, så vi skal tage vi skal stikke de der 10 sekunder, vi gjorde sidste gang. Men så skal Kalle væk. Jamen, jeg er med. Nå, okay. Flyver du op? Ja. Og vi fortsætter. Og så, når vi fortsætter bare hele øjen igen, så må vi... Og den, der tager mark, han... Knæk og bræk, drenge. Dø eller lørd. Hey! Vi klarer det. Jeg er lys på. Jeg dør ikke ved det. Du runder før mig, ikke? Og du øje med lys, du råber tjek. Eller du råber til. Du runder i midten. Vi tonser. Vi har lidt bedre afsæt. Hvorfor det? Du råber bare klar, når den er. Og vi tonser. Det er
Løb! Ja! Jeg har ikke skyde efter, det er helt vildt. Kan jeg ramme? Hey! Friendly fire! Friendly fire! Thank you.